Så hej alle sammen, og velkommen til den her video, der er ved Aussie Boy Brick her. Og i dag, guys, skal vi simpelthen tjekke et LEGO Speed Champions set ud. Og det her, det er faktisk en af de helt nye 2023 Speed Champions sets. Men i hvert fald er det her simpelthen set om 76916 Porsche 963. I hvert fald får man 180 klodser med i det her sæt, og så koster det her sæt simpelthen 220 kr. Inde på LEGOs hjemmeside. Men man kan også få det her sæt en lille smule billigere, hvis man kører det her sæt på Mit Hobby, hvor man simpelthen kan få det til 165 kr. Så som altid starter vi selvfølgelig med at tjekke boksen ud, eller kassen ud. Der står selvfølgelig LEGO Speed Champion, så har vi al vores information hernede. Vi har Porsche logoet, så står der 24 Le Mans, som er det her løb eller race, der varer i 24 timer. Og jeg tænker, at det her logo er her, fordi den her bil måske er med i det her race, eller har været med, jeg ved det ikke helt. I hvert fald er det rimelig cool. Og ja, så har vi selvfølgelig bare selve bilen, eller selve billedet her på boxartet. Og ja, så har vi noget virkelig, virkelig cool art, som skal forestille en racerbane. Vi har nogle tilskuerpladser. Og ja, jeg tror, det er nat, eller det er i hvert fald mørkt, ligner det. Og ja, overall synes jeg bare, at det her boxart er virkelig, virkelig cool. Vi har noget lys op, der sådan skinner ned på bilen eller på billedet, som ser sygt fedt ud. Så ja, jeg kan virkelig godt lide boxartet her i fronten. Vi skal selvfølgelig også kigge om bag på boksen, så overall synes jeg her om bag på, at boksen også ser virkelig, virkelig cool ud. Vi har et andet shot her af billedet om bagfra os, eller om bagved, så det ser rimelig cool ud overall. Så har vi nummeret, så står der Lego. Igen har vi en racerbane med nogle tilskuerpladser. Den her gang er det bare lyst og er dag. Og ja, så har vi selvfølgelig også heromme et billede af den rigtige bil. Det har vi altid på Speed Champions bokse eller kasser. Og ja, så har vi igen bare et andet shot her af bilen, sådan op ovenfra, eller billedet op ovenfra, og så har vi Porsche logoet. Og ja, jeg kan virkelig også godt lide, at der er den her sorte streg, der går sådan skråt igennem. Det ser virkelig cool ud. Så ja, overall kan jeg virkelig godt lide boksen, både foran og bagved. Så jeg kan simpelthen allerede sige på forhånd, at jeg synes, det her sæt er så sindssygt fedt. For det første er jeg en kæmpe fan af alle Speed Champions sæt nærmest. Jeg synes, at de er så sindssygt fede. Alle de her sæts og alle de her builds. Og ja, de her Lego designers gør sådan et sindssygt godt arbejde, i min mening. Jeg synes altid, at de kan lave en virkelig, virkelig fed bil. Og ja, igen, jeg kan nærmest lide alle Speed Champions sæt. Altså, det er der ikke mange sådan Lego temaer eller Lego linjer, hvor jeg kan sige, jeg kan lide nærmest alle sætsene. Men det kan jeg simpelthen med Speed Champions. Og ja, noget af det, jeg især godt kan lide, er, at de her biler er så smooth. Og ja, det kan jeg også sige, det er den her bil virkelig også meget. Men det skal jeg nok snakke om, når vi zoomer lidt ind og tjekker detaljerne ud. Og ja, det tænker jeg ellers bare, at vi gør faktisk nu. Så vi starter selvfølgelig her i fronten, og så går vi simpelthen bare tilbage, til vi når til bunden. Det er simpelthen det, jeg plejer altid at gøre med de her Speed Champions sets. Men i hvert fald synes jeg, at fronten ser virkelig, virkelig cool ud, i min mening. For det første har vi de her virkelig, virkelig cool røde, eller de her virkelig, virkelig cool mørkerøde pieces, der sådan burer nedad. De ser virkelig, virkelig cool ud. Vi har et par klistermærker på, som giver de her hvide streger, som jeg virkelig godt kan lide. Og ja, ellers har vi selvfølgelig også Porsche logoet. Så har vi også de her virkelig, virkelig cool sådan trekantede pieces af en art her på hver sin side. Den her hvide farve, de her pieces kan jeg virkelig godt lide. Jeg virkelig godt lide, at de sådan burer indad på den her måde. Det ser bare sygt fedt ud. Og ja, ellers har vi bare et par klistermærker her på begge sider, som også ser virkelig, virkelig cool ud. Og ja, nu når vi snakker om klistermærker. Der er virkelig mange klistermærker på den her bil, som I simpelthen kan se, eller det her build. Og ja, det er der jo altid på de her Speed Champions sets, eller på de her Speed Champions builds. Og ja, jeg synes, det er en lille smule irriterende at putte de her klistermærker på. Jeg synes ikke, det er helt forfærdeligt. Jeg er sådan lidt i midten. Der er nogle folk, der virkelig hader det, så er der nogen, der er ligeglade. Igen er jeg bare sådan lidt i midten. Jeg synes overalt, det er okay. Og ja, der er ikke rigtig noget at gøre ved det. Og ja, i det mindste ser de her klistermærker virkelig, virkelig fede ud. Ellers har vi også bare de her virkelig, virkelig cool lygter herude. Det er et virkelig, virkelig cool gennemsigtigt piece, Lego har brugt. Og ja, så har vi også den her virkelig, virkelig cool sorte kant, der er hernede. Den bruger nogle runde pieces. Og ja, jeg kan virkelig godt lide, hvor sådan rund den er. Eller den sådan er rund her, og så bliver den lige, og så er den rund igen. Jeg kan virkelig godt lide formen overall. Og ja, den er også virkelig, virkelig smooth og glat. Og ja, hele fronten er overall også bare virkelig, virkelig smooth. Vi har nogle flere smooth pieces her med nogle klistermærker. Og ja, så har vi også nogle af de her smooth trekant pieces. Eller en
af dem er sådan et buepiece, og så en af dem er sådan her, eller så er der også nogle af de her trekanter. Så ja, den er virkelig, virkelig smooth, bilen her i fronten. Og ja, jeg kan virkelig godt lide alle de her forskellige pieces, de har brugt, såsom de her gennemsigtige pieces, og ja, det her piece, og så også det her piece herom. Så ja, de har brugt nogle virkelig, virkelig cool pieces her i fronten, og ja, fronten ser også bare virkelig, virkelig fed ud overall. Så har vi selvfølgelig også to hjul her i fronten, og ja, jeg synes altid, at de her Speed Champions hjul er rigtig, rigtig fede. Og ja, ellers har vi bare en masse detaljer her på siden af bilen. Vi har simpelthen et lille klistermærke her, som giver nogle ekstra detaljer på bilen. Og ja, så går bilen faktisk også rimelig meget indad her, som er virkelig, virkelig cool. Vi har det der hak, der går ind, og det synes jeg ser sindssygt, sindssygt fedt ud. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg synes bare, det er virkelig, virkelig cool. Jeg håber selvfølgelig, I kan se det. Det er måske en lille smule svært. Ellers har vi nogle sidespejler sådan lidt, og ja, bilen er selvfølgelig ens på begge sider. Ja, sådan er det jo selvfølgelig altid med de her Speed Champions sets, og ja, sådan er det for det meste med alle biler, også i virkeligheden. Så har vi igen endnu et klistermærke herom på siden, som også ser virkelig, virkelig cool ud, der giver de her virkelig, virkelig cool røde detaljer. Jeg kan virkelig godt lide, der sådan er på en måde sådan et hak, hvis man kan sige det på den måde. I hvert fald kan jeg virkelig godt lide det her klistermærke. Og ja, så har vi selvfølgelig også et hjul herom bagved, som simpelthen også er virkelig, virkelig cool. Og ja, fenderen herom bagpå, altså den her del, der simpelthen er her, den er simpelthen i sort her om bagved, og så her i fronten er den i hvid. Så jeg kan rimelig godt lide, at der er det her farveskift, hvis man kan kalde det på den måde. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder en fender på dansk, så sorry, men jeg mener i hvert fald den her del. Så det kan jeg også virkelig, virkelig godt lide. Så har vi selvfølgelig også roden, som er sindssygt, sindssygt fed i min mening. Så den her rode har en masse sindssygt, sindssygt cool prints. Den er, har nogle prints, som er i den her mørkerøde farve, som jeg virkelig godt kan lide. Vi har et par sorte streger og sådan lidt, som også ser sygt fedt ud. Og ja, så har vi selvfølgelig også Porsche-logoet. Og ja, den her rode har også bare en virkelig, virkelig cool form. Den er sådan meget anderledes faktisk i forhold til de normale roder, man får i Speed Champions sets. Den er meget sådan mindre, så det kan jeg virkelig godt lide. Den er faktisk sådan meget smallere. Så overhovedet kan jeg virkelig godt lide den her rode. Og ja, man kan selvfølgelig også tage roden af. Den sidder bare fast på en stot. Og så kan man selvfølgelig også tage en minifigur ind i bilen. Så sådan her ser det simpelthen ud, når man sætter en minifigur ind i bilen. Overall ser det virkelig, virkelig cool ud. Og ja, så hvis vi simpelthen tager roden på, så kan man se ham en lille smule igennem, men ikke så meget. Så ja, det er lidt ligegyldigt, om man har en minifigur i den her bil, eller ej. Jeg synes lige meget hvad, at den her bil er rigtig, rigtig fed. Lige meget hvad. Og ja, så tænker jeg også lige, at jeg vil vise jer detaljerne herinde. Så ja, det er måske en lille smule svært at se, men vi har et virkelig, virkelig cool sæde her, der bruger et virkelig, virkelig cool rundt piece. Og ja, det gør virkelig, at det ligner et rigtigt sæde. Og ja, ellers har vi bare et ret. Og ja, overall er den her bil virkelig simpel indvendig. Der er ikke sygt mange detaljer. Det er der nogle gange i nogle Speed Champions sets, men det er der ikke i det her set. Og ja, der er selvfølgelig også kun plads til én minifigur. Normalt er der for det meste plads til to minifigurer i Speed Champions sets, men i det her er der plads til én, og det har jeg det helt fint med. Om bag roden har vi de her virkelig, virkelig cool trekantede pieces i den her røde farve igen. Jeg kan virkelig godt lide den her røde farve, og ja, det ved jeg godt. Jeg har sagt masser af gange. Og ja, vi har et par klistermærker, eller faktisk tre klistermærker herpå, som overalt giver nogle virkelig, virkelig cool detaljer i min mening. Og ja, ellers har vi også det her virkelig, virkelig cool sorte piece, der buer en lille smule. Og så har vi simpelthen den her sindssygt, sindssygt fede hajfinde, eller hvad end man vil kalde det. Jeg ved ikke så meget om biler, men jeg kalder det i hvert fald en hajfinde eller finde. Og ja, den her finde ser virkelig, virkelig cool ud i min mening. Jeg elsker virkelig det her piece. Jeg ved ikke helt, om det er en ny piece. Jeg går ikke så meget op i forskellige pieces og sådan noget. Ikke sådan rigtigt, så ja, jeg ved ikke, om det er en nyt piece. Men jeg kan virkelig godt lide det her piece. Og ja, der står selvfølgelig Porsche på, og det gør der simpelthen på begge sider. Det er simpelthen bare et klistermærke. Og ja, så har vi også et par af de her små grå pieces. Jeg ved ikke helt, hvad de skal forestille. Det er sikkert bare en detalje, der er på bilen i virkeligheden. Men i hvert fald er de også virkelig, virkelig cool. Og ja, ellers ser bilen virkelig, virkelig cool ud heromme bagpå. Den er virkelig, virkelig smooth og glat, som I simpelthen kan se. De bruger en masse af de her trekantede og de her pieces, der burer nedad. Dem kan jeg virkelig godt lide. De bruger også en af de her trekantede pieces sådan herovre, som jeg virkelig godt kan lide. Og ja, ellers har vi en masse klistermærker, som giver de her sorte streger. Vi har også nogle klistermærker herop. Og ja, bilen går sådan en lille smule opad her, som I simpelthen kan se. Så har vi selvfølgelig også den her virkelig, virkelig fede spoiler her på Porsche. Jeg kan virkelig godt lide den her spoiler overall. Vi har simpelthen det her virkelig, virkelig fede Porsche klistermærke. Og ja, ellers er den her spoiler bare sindssygt, sindssygt smooth heroppe. Og ja, her på siderne er den også sindssygt, sindssygt, sindssygt smooth. Jeg kan også virkelig godt lide det her hak, der simpelthen går ind her ved siden her på spoileren. Så det er også virkelig, virkelig fedt. Og ja, ellers heromme bagpå ser den også virkelig, virkelig cool ud. Vi har en masse af de her gennemsigtige røde, eller de her gennemsigtige
gennemsigtige mørkerøde pieces, som skal forestille lygterne herom bag på bilen, så det er virkelig, virkelig cool. Og ja, ellers har vi bare sygt mange detaljer herom bag på. De her Speed Champion biler er også altid virkelig, virkelig detaljeret om bag på, så det kan jeg også virkelig godt lide. Vi skal selvfølgelig også snakke om den minifigur, man simpelthen får med i det her sæt. Og ja, jeg glemte faktisk at sige i introen, at man fik en minifigur med. Så ja, sorry guys, men det er også lidt ligegyldigt, fordi nu viser jeg ham selvfølgelig nu. Men i hvert fald er den her minifigur virkelig er det cool i min mening. Jeg synes tit, de er lidt ligegyldige, de her minifigurer, men de er vel okay at få i Speed Champion sets. Altså, jeg synes ikke, minifigurer generelt er ligegyldige, men i Speed Champion sets synes jeg bare, at de er lidt ligegyldige, fordi ja... Det er mest bilen, man køber sættet for. Man køber ikke et Speed Champion sæt for en minifigur. Men det er stadig en fed figur, man får med i det her sæt overall. Han har simpelthen det her hvide racer Porsche outfit på, som jeg virkelig godt kan lide. Det er igen i den her hvide farve med nogle røde, nogle sorte detaljer, som ser virkelig lidt fede ud. Så ja, de her prints er sindssygt, sindssygt fede og virkelig er lidt detaljeret. Både på brystet og på benene, så jeg kan virkelig godt lide dem. Så har han også det her virkelig, virkelig fede ansigt. Jeg synes virkelig, det her ansigt er cool. Jeg ved ikke helt, hvad det er med det. Jeg synes bare, det er virkelig, virkelig cool, og jeg kan godt forestille mig, at jeg kunne finde på at bruge det til andre figurer. Altså sådan tage det af, og så bruge det til en anden figur. Fordi jeg synes bare, det er sindssygt, sindssygt fedt. Jeg kan virkelig godt lide det her smil. Og så har han også bare det her helt standard Lego City hairpiece, som er lidt sådan en karamelfarve i en art, synes jeg. I hvert fald kan jeg virkelig godt lide den her farve. Og ja, jeg synes ikke, jeg har så mange hairpieces i den her farve. Så ja, det er også et rimelig cool hairpiece at få i det her sæt. Og ja, han har simpelthen ikke et andet ansigt. Men til gengæld kan man simpelthen tage hans hairpiece af. Og så kan man simpelthen give ham en racerhjelm på, som bare er i den her helt standarde sorte farve. Så det er overall rimelig cool, både at få et hairpiece med og en racerhjelm. Så ja, overall kan jeg virkelig godt lide den her minifigur. Selvom, altså, minifigurerne er ikke derfor, at man køber Speed Champion sets. Det er i hvert fald ikke den grund, jeg simpelthen har. Jeg køber mest Speed Champion sets, bare for at få en virkelig, virkelig fed bil. Så nu er det simpelthen blevet tid til at tale om valueen, hvad jeg overall synes om det her sæt, og om jeg kan anbefale det her sæt til jer guys derude. Så overall synes jeg, at valueen i det her sæt er rimelig god. Engang kostede de her Speed Champion sets 180 kroner, og nu er de simpelthen blevet sat op til 220 kroner, som er rimelig irriterende. Men jeg synes stadig, at 220 kroner er en rimelig god value, eller faktisk en virkelig god value, når jeg egentlig tænker på det, fordi... De her biler er så sindssygt, sindssygt godt lavet, eller de her builds er så sindssygt godt lavet. De ligner nærmest sådan et build, der kunne være et 18 plus build. Og ja, de her Lego-designere i Speed Champion gør et så sindssygt godt arbejde. Og ja, man får bare en så sindssygt fed bil, eller et så sindssygt fedt build for den her pris. Så jeg kan ikke sige, at valueen er dårlig. Jeg synes faktisk, at valueen er virkelig god. Men den var selvfølgelig endnu bedre, da det her sæt kostede 170 kroner. Men man kan også købe det her sæt jo for 165 kroner inde på Mit Hobby. Og ja, det er en bedre value. Så ja, hvis man har tænkt sig at købe det her sæt, burde man nok købe det derinde. Men så er der også Porto, så det ender næsten med at blive det samme. Men hvis man gerne vil have det her sæt lidt billigere, så er valueen, eller så kan du få det inde på Mit Hobby. Og ja, så er valueen selvfølgelig også lidt bedre, når man køber det her sæt billigere. Men ja, det er svært at sige. Jeg synes, valueen er virkelig, virkelig god for 220 kroner. Jeg skal selvfølgelig også snakke om, hvad overall synes om det her sæt. Så jeg synes virkelig, at det her sæt og det her build er sindssygt, sindssygt fedt i min mening. For det første kan jeg virkelig godt lide formen. Den er meget anderledes på den her bil. Altså, formen på bilen er bare meget anderledes i forhold til andre Speed Champions biler og andre Speed Champions sets, som jeg også sagde i starten af videoen. Så det kan jeg virkelig godt lide. Så kan jeg også virkelig godt lide color schemet. Jeg synes rød, hvid og sort er nogle farver, der passer virkelig godt sammen. Især rød og sort. De to farver passer nærmest bare altid sammen. Lige meget hvad det er. Så ja, color schemet, formen, buildet er sindssygt, sindssygt fedt. Der er også nogle rimelig cool building techniques i det her sæt. Altså, da jeg sad og byggede det her sæt, var det virkelig, virkelig fedt. De bruger nogle virkelig fede building techniques Lego, og ja, de her sæt er bare altid rigtig, rigtig sjov at bygge. Så ja, der er virkelig meget, jeg kan lide ved det her sæt. Jeg kan lide alt overall. Jeg tror ikke, der er noget, jeg ikke kan lide ved det her sæt. Og ja, jeg ved ikke lige, om jeg nævner minifiguren, men minifiguren er i hvert fald også virkelig, virkelig fed. Men det er buildet eller sættet, eller det er buildet, sorry, der er highlightet i det her sæt. Det er ikke rigtig minifiguren, som jeg også sagde før. Og så er det simpelthen blevet tid til det store spørgsmål. Kan jeg anbefale det her sæt til jer guys derude? Så ja, jeg kan virkelig godt anbefale det her sæt til jer guys derude. Som I lige hørte før, er der sygt mange ting, jeg virkelig godt kan lide ved det her sæt. Og så er valueen også virkelig, virkelig god, selvom det her sæt, eller selvom de her Speed Champion sæt er steget i pris her i år 2023, er valueen stadig
Ja, du er det god. Så ja, der er sygt meget, jeg godt kan lide ved det her sæt. Og jeg igen er valgjuen god. Så ja, jeg kan selvfølgelig godt anbefale det til jer guys derude. Hvis man er en kæmpe Lego Speedtambands fan. Hvis man er en bilfan. Så er det her sæt selv fedt. Altså selv hvis man ikke er en Lego fan. Er det her et virkelig, virkelig fedt sæt. Hvis man bare er en bilfan. Så ja, der er virkelig mange forskellige folk, jeg kan anbefale det her sæt til. Så ja, jeg kan godt anbefale det til jer guys derude. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig selvfølgelig, at I synes, at den her video er sjov og fed at se. Jeg synes som altid, at den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Jeg vil blive sindssygt taknemmelig, hvis I gad at smadre den like-knap. Og ja, så vil jeg også blive virkelig, virkelig taknemmelig, hvis I gad at subscribe til min kanal. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye!